Det var Foretrækker du mest et lån med fast rente, som er konstant under hele forløbet, så du ved, hvor du har dine penge? Eller er du mere til et lån med variabel rente, hvor du får alle op- og nedturene med? Kom forbi Djursland Bank og få en personlig samtale med en af vores rådgivere.